kommer til turen. Så får de stadig yes. smagen, og det her, det er jo saltlurt, den er lidt mere... Ja, kvælderen, den er nok den, ja. Der er mange, der kender. Men allerede nu kan man faktisk godt smage, synes jeg, at... fordi at den er måske ikke helt så salt. Nej, det er faktisk rigtigt. Vi skal snart have noget saltlurt. Ja. Og så er der jo nogen af dem. Kulturhistorien har, at man har haft dem og plukket dem i vejkanter og i frygter og grøblerander. Jo. Og solgt på markedet. Jo, blandt andet og solskærmen. Der, ja. Og arnebær og tyttebær, som er det. Ja, så er vi simpelthen i højre. Og vi står ved møllen, som er ved at få nye vinger på og har lige fået hat på. Og det er jo ret fantastisk. En gammel hollandsk mølle. Skal vi se. Vi er gået 15 km, kan jeg se. Vi er gået 15 km. Vi er gået den korteste dagsetappe, der er, den der går fra højre til Tønder. Eller Tønder højre, som vi er gået den. Så vi har to dagsetapper endnu i dag. På 17 og 22. Ja. Og vi er jo kommet forbi kirken deroppe. Og så kommer vi ned forbi Kjærsgård og ud til sluserne nu. Som ja. Også er sådan nogle af kendetegnene fra højre. Så, Ja, først så skal vi forbi Emmerlev Klev. Så skal vi forbi Emmerlev Klev, før vi rammer sluserne. Yes. En detalje. Så det er planen? Det er planen. Lad os komme afsted. Yes. Vi er i gavn.
Hej, Julie. Og tak, fordi du ville møde os herude. Meget gerne. Det er jo altid dejligt at have gæster med i naturen. Jamen, vi er glade for, at du lige kunne komme og give os en lille intro. Men det kan være, at du lige vil fortælle lidt om... Ja, jeg hedder Ivar Gram, og jeg har virksomheden Sort Safari og er kendt for begrebet Sort Sol. Og tilbyder ture, guidede ture ud i naturen i Tøndermarsken. Og er rigtig glad for vadehavets fugle og dyrliv. Og det er jo både, altså det er både Sort Sol, men jeg synes også, jeg har hørt, det er også sæler, er det ikke det? Jo, der var faktisk sæler her lige før. Vi laver sælsafari, og vi laver østersafari. Østersafari er lidt farlig, for det er jo et afrodidikum. Så det skal du passe på med, når du kommer med på det skal du passe på med. Og så er der jo rigtig mange andre ting. Hvid sol og grå sol, som er de der store fugleflokke, gæs og vadefugle. Jamen, hvad er det? Hvad er grå og hvad er hvid? Grå sol, det er de store bramgåseflokke. Vi har Europas største bramgåseflokke herinde. De trak i øvrigt i år den 16. maj. Det ved man. Nej, det så jeg. Ikke noget, man ved. Det så jeg. Men det er på dato, så tager det er stort set på dato. Alle sammen. Ja, i år var det den 16. maj. Vi er jo i Margrethe Kog nu, og vi har faktisk et af de bedste fugleområder i hele Vadehavet her. Lige nu er der jo lidt ude af sæsonen, men alligevel, jeg er ked af at sige det, men de første medtrækkende fugle er kommet, så efteråret er på vej. Altså inden vi har sommer, de første vadefugle, der har ynglet, og i tundraen, de er kommet tilbage, de har smidt æg, og nu sidder de herude på vadefladen foran os. Hvad er det for noget? Det er sortklier blandt andet, og det er gravand, der sidder der. De er også færdige med at ynde. Okay. Så de skal bare nu have rigtig meget fedt på kroppen, og så skal de have skiftet fjerter. Du ser, der går noget bølge under havørnen derude. Det er en sæl, der svømmer der. Gud. Kan du se det? Ja. Du er nødt til at se det? Ja. En sæl, der fisker på det lave vand. Er nu den op igen? Ja. Ej. Altså, det er ikke den måde, vi laver sælsafari på. Det er jo langt ude, men ja. Der var en sæl, ikke? Men der, ja. Nå, men det, altså, man kigger, der kan man da virkelig, og havørnen, den bliver ved med at... Og kredse, så har du en måge, den er helt, en ret stor måge, og den ligner en gråsborg ved siden af, ikke? Den så... Den så velkommen i fugleparadiset, det er altid et godt sted, det her. Hold nu op. Hej, hvor vildt. Vi er på vej mod højvandet, vi har højvand om en time, og så falder det ellers ned og bliver 1,80 meter lavere. Nu, det kan godt være lidt, men skal de så flytte, så bliver de nødt til at trække ind af de fugle, der kommer ikke så meget højere. Der kommer ikke så meget. Det kan godt ske, hvis der er rigtig storm, så går de over bagved, over i Margrethe Kog, ikke? Og Kog er den der inddæmmede strandeng, ikke? Ja. Herinde bagved. Så går de derinde. Det er så en, når det blæser meget og er ekstra højvand. Men i dag har vi det modsat. Vi har østenvind, så vand blæser ud i Nordsøen over til England, jo. Og du kan se lige frem foran os har vi en fugl stående. Det er en sølvhejer. Der står lige der i kanten af ådiget. Ja. En ret ny ynglefugl, der er kommet ind inden for de senere år. Nu yngler, ikke talrig, men yngler lidt spredt i Danmark. Klimaforandring. Også i marsken. Helt hvid. Det er ufatteligt, at den kan være så hvid. Ja. Er den så særlig udsat? Så, altså, er nej. Havørn, jeg forstår det ikke. Men jeg har aldrig set havørn gå på den. Det kan godt ske, at den gør det, men jeg har bare ikke set det. Men det vil sige, at havørnen holder til her for at spise blandt andet dem, der står her. Altså, ja, gravænderne. Ja, og det hedder så i den her verden, at de foragerer, ikke fødesøen. Ikke? Og så yngler de ind i ganske små skove og ganske lavt. Den, der yngler lavt, den er kun i et 7 meter højt træ. Og det havde jeg aldrig nogensinde troet for år tilbage, at det ville ske. Men hvis skoven er lukket, og det er en lille privat landmand, der har den, så kommer der ingen folk ind, og så yngler. Den har faktisk 3 store unger nu. Den havørn, du lige så flyve forbi nu. Nå. Og jo, man skulle være en havørn. Så skal man arbejde 1 time om dagen og spise, hvis vi nu har været en havørn, 3-4 kilo kød. Og så bare sidde og bøvs, ikke? Så man skulle have været en havørn. Det er nødt til, jeg er vegetar. Nå, ja. Jamen, så kan jeg fortælle dig, sådan en gås derovre, ja. Han skal æde 3 gange sin kropsvægt og lave en lort hver anden minut. Så nu har du har altså åbenbart været, hvad du vil her i inkarnationen. Jeg tager altså havørn, så kan du tage gåsen. Nej. Jeg synes, kan det passe, der går for helt ude ved... Ja, det kan det. Og de vil gerne ud og have de salte planter. De æder jo græs. Og så bare det at få lidt salt, det er jo som sukker for dem, eller bolcher for dem. Ikke? Nå, så de vil gerne ud og tage strandingsplanterne. De elsker det. Hold op. Og det, du har ude i horisonten, det er jo dæmning nord til øen Sild. Ja. Og lige foran os har vi Sild med en meget, meget flot klit der, som ligner lidt Råbjerg Mile. Du kan godt se den helt hvide, ikke? Ja. Og der står adgang forbudt, må ikke betrædes på tysk, og det respekterer tyskerne. Vi andre skal jo lidt op og se, når der er adgang forbudt, ofte vi danskere. Så der er flot klit uden fodspor i. Hold da.
Og så har vi ellers øen Sild, det er selvfølgelig der ligger øen Klittenborg, og så har vi havnebyen List, og så lidt længere mod nord har vi så Rømø. Og der kan du så se færgen, den ene af de to færger, der sejler frem og tilbage. Jeg synes, det ligner, at der er sådan nogle indsejlingsmarkører her. Det er, der også. Noget, der... Det er til småbåd. Hov, der har vi havhånden heroppe nu. Se, netop det er fordi, du sagde markører, nu flyver den derop. Ret højt op. Ja, derop. Ja. Hvad laver den lige nu? Er den så i gang med at flytte sig? Ja, den udnytter nok bare den her opvind, så kan den jo komme op på gratis opstrømmende luft, og så kan den lige få et blik på, hvad er der at finde af føde. Den tager meget øjsel, så hvis der ligger en død sæl eller sådan noget, så tager den. Nå, så spiser den det. Ja, den er ikke kræsen. Altså. Okay. Den er doven. Den er doven. Ja, den har virkelig regnet den ud. Hold nu op. Men det og det er jo inden for de senere år, at ørnene er blevet så talrige. Vi har 100 par nu, og vi har 5-6 havørnepar i og omkring Tønder Kommune, så det er rigtig fint. Fordi for et par år siden, altså der var der ingen, eller var der... Der var ganske få. Ja. Så det, og der var ingen af os, der troede, at den ville stige så hurtigt i antal. Men det, at vi lader den være i fred i en rede, og at vi ikke længere jager den og giver den fred, det gør, at det bestanden er steget. Og den var oprindeligt meget truet på grund af DDT. DDT i føden går i den, og så får den tynde æg, og så lægger den ægskallerne i stykker. Det var et stort problem i 70'erne og 80'erne. Så den knuste simpelthen sin egen æg, når den lå og rode. Så den var på nær på at blive udryddet. Så udfaser man DDT, og så stiger bestanden stille og roligt. Og det DDT, eller DDT, det var så overført faktisk fra de... Altså... Jeg er fra jordbrug, altså både havebrug og landbrug, ikke? Som man bruger til at regulere insektmængder med. Ikke? Det er vildt, at det har sådan en påvirkning. Ja, det har det. Det er jo en topdyr i fødekæden, så det, hvor vi kommer lidt på jorden, det ender i koncentreret grad op i den. Ikke? Det er helt vildt. Står vi på det franske de er det, der beskytter Tønder by mod oversvømmelse. Og du kan se, at det er bygget lidt specielt, fordi normalt skulle man bare tro på, hvis du kigger på mig engang. Man skulle tro, at de bare var bygget sådan her, ikke? Ja. Men det kan du se, det er det ikke. Det er bygget sådan her, at ud mod Vadehavet, der er det meget, meget bredt og fladt. Ja. Og det er, når bølgerne kommer, og der stormer, så kan energien rulle af. Hvis du nu havde sådan en barriere her, så ville den jo blive mast væk. Så det er for at få energien til at rulle af, sådan at de holder. Og det, der er det egentlige lige, det er jo græstørven. Det er rødderne her. Det er det her? Ja, det er det her, ja. Men har det været, efter det er blevet bygget, har det så været knap her, hvor vi står, måske en meter nede, okay, der har det været. Alligevel. Og det er så ikke egentlig vand, det er bølgeopskyld. Vi har stormflodsøjlen stående dernede, der kan du se de der fire ringe på, som er markering af stormflod, efter det her lige blev bygget i 82. Så når man har sådan en stormflod, så sætter man sådan en ring, som er rendring på, og det hedder en stormflodsøjle. Den har jo en sjov historie, pælen der. Den kommer fra Drevet Skov. Og der var en udsendelse om de danske skove for en del år siden med Kvistorff, der gik rundt i de danske skove og præsenterede dem. Og så var man i Drevet Skov, og så skulle man fælde et træ med en stenøkse. Og det var så det, man fældede. Det var fordi, man i Drevet Skov havde lavet noget, der hedder svedjebrugsforsøg, hvor man ville vise, at stenalderfolkene begyndte at skove skoven ned, og så brændte den af, og så kunne man dyrke i det aske, der var. Og det var sådan et forsøg, som han præsenterede i Drevet Skov. Og så, mens man havde præsenteret det, så skulle man vise, at man kunne selvfølgelig godt hakke sådan et træ ned med en stenøkse. Så det er hakket ned i Drevet Skov med en stenøkse. Og hvad skulle man så bruge det til? Så kom det her. Så kom det her. Det er lidt sjovt, ikke? Ja, det er en fin historie. Ja. Det er det faktisk. Det er faktisk noget til fin historie. Men altså er det jo åbent. Det er jo rigtig åbent henne. Vi har havørn heroppe igen. Der er altid dejligt. Der er altid fugle her. Den hænger bare der på sine store vinger, knap godt 2 meter, lidt afhængig om den han eller den hund. Hvad gør de så altså til aften? Bliver de herude? Eller nej, de sætter sig ind i en skov og sover i nærheden af den rede, de selv er født i. Med mindre de gamle fugle siger, vi vil ikke have jer her mere. Der er lidt forskellige tolerancer fra de enkelte par, men så sætter man sig måske ind i en lille naboskov. Og så står man ikke så tidligt op, og så jager man om formiddagen og om eftermiddagen. Jeg kan godt høre, så er du ikke sikker på, at det skal være havørn i næste liv?